Men når nu man som finansminister står med en halv milliard, hvorfor så ikke bruge den på at lette livet for de 40.000, der er faldet ud af dagpengesystemet? Ja, det er jo fordi, at hver ting skal gøres til sin tid. Vi har, som statsministeren også rigtig sagde her i jeres indslag, brugt meget mere end en halv milliard mange penge på faktisk at finde en løsning for de mennesker, der blev bragt i den ulykkelige situation, at de røg ud af dagpengesystemet på grund af en dagpengereform, som Kristian Thulesen Dahl jo tager initiativ til. Og derefter har vi jo nedsat en dagpengekommission, som ser på, hvordan det her system som sådan skal indrettes for fremtiden. Og der vil jeg bare sige, efter at have set jeres indslag, at jeg vil da være utroligt trist over, hvis det, at man skal vente på, at tingene er gjort ordentligt og grundigt, fører til, at man ikke har lyst til at gennemføre det forslag, vi har lagt frem i dag om, og gøre det billigere at stå i en fagforening. For det er der brug for, hvis vi skal have et ordnet dansk arbejdsmarked. Men prøv lige at høre, med det forslag, I har lavet i dag, der vil et medlem af Dansk Metal for eksempel få ca. 900 kroner om året mere. Ikke? Det er omkring 75 kroner om måneden. Det er der næppe mange, der vil kunne mærke. For en arbejdsløs, der vil det jo gøre en stor forskel at halvere genoptjeningsperioden. Må jeg ikke stoppe dig der? Altså, jeg synes, 1000 kroner om året er meget i en families økonomi. Det er der hjemme hos mig, og jeg ved ikke med hjemme hos dig, men det tror jeg, det er for rigtig mange mennesker. Og jeg tror, rigtig mange mennesker, de sidder og tænker, at det der med at stå i en fagforening, det vil man simpelthen gerne, for man går ind for den måde, vi nu har det på i Danmark. Men er der råd til det? Der er jo også brug for pengene til ferie og vintertøj til ungerne og alt muligt andet. Men Bjarne Corydon, hvorfor vil du hellere hjælpe dem, der har et arbejde, end dem, der mangler et? Jeg vil gerne begge dele, og det er også det, jeg gør, og det, jeg har gjort. Vi har brugt meget mere end en halv milliard på at hjælpe præcis de mennesker, der blev ramt af en borgerlig regering og Dansk Folkepartis dagpengereform. Vi har lavet en mulighed for at lave hele dagpengesystemet om på et ordnet grundlag. Men i mellemtiden er der nu en mulighed for at sikre, at det der med at hjælpe til, at vi har ordnet forhold på vores danske arbejdsmarked, stå i en fagforening, styrke den danske model, det kan lade sig gøre, hvis der er partier, der har lyst til at bakke op om det. Og der håber jeg, at de to partier, du har interviewet her i dag, altså SF og Enhedslisten, bliver enige med sig selv om, at den gevinst, den er værd at tage hjem, nu hvor den er mulig. Fagbevægelsen har jo tidligere været stærkt kritisk over for dagpengereglerne. Jeg vil gerne spørge dig her kort til sidst. Hvad siger du til dem, der mener, at I nu forsøger at lukke munden på fagbevægelsen ved at give dem det her forhøjet fradrag, så de kan få flere medlemmer? Jamen, vi lukker ikke munden på nogen. Det synes jeg også dokumenteres fint af den debat, der kører både i TV-avisen og andre steder. Der er ikke nogen, der skal lukke munden. Men vi åbner en mulighed for, det er ikke en gave heller til fagbevægelsen, vi åbner en mulighed for, at de mange danskere, der står op, går på arbejde, passer deres arbejde, gerne vil have ordentlige forhold, ja, de kan få råd til at stå i en fagforening, uden at det rammer deres private økonomi hårdt. Og det håber jeg bare, at de partier, der støtter regeringen, også vil være med til at gennemføre i praksis, for ellers så spiller man jo bolden over til de borgerlige.